Siden der mødtes vi her, som er samlet, Nordjysk Symfoniorkester.
og hedder det også, med udsigt til Vincius hus. Og selve værket her, det er Jesper Malmose, der har skrevet forbindende tekst mellem disse forskellige sange, som teksterne i hvert fald er sådan oppe fra denne person. To tekster af Holger Drachmann, som Fils og Skagen, og så to tekster af Inger Lauritsen, den ene, som handler om det at være sømand, og det næste om det vanskelige Vendelbo mål, som er ordet lidt vil præsentere for jer fuldstændig og så selvfølgelig den sidste sang af Erik Berlesen, som er som den slagsangen heroppe. Og det er udenfor det, udover altså Nordjysk Ungdomssymfoniorkester her, så er det altså korene, det er Klav, Pigekor, Klav, Skolekor, Nordjysk Pigekor og Aspirantkor. Så jeg tror, at I har teksten, så I kan følge med, ellers så synger pigerne heroppe og drengen, synger fuldstændig lokkeklar tekst. Ja, god fornøjelse. Thank you.
Yeah.